fleksible varmesystemer? Ja, hvis du for eksempel kombinerer vedovn med vandkappe med en luft til vandvarmepumpe og solfanger. Hvorfor vannbåren gulvvarme? Det giver dig en komfort i boligen, du aldrig vil være der foruden igen. Hvem installerer vannbåren varme? Det gør enten rørlæggere eller folk selv. Hvilke bygninger og rum er bedst egnet for vannbåren varme? Det er alle rum og alle boliger, uanset om det er enebolig, hytte eller lejligheder. Hvordan fungerer vannbåren varme? Det fungerer ved, at det går varmt vand gennem nogle rør, som ligger i gulvet. Hvis rørene er støbt ned i beton, er det betonen, som spreder varmen ud i hele gulvet. Hvis rørene ligger i lavtbyggende systemer, som for eksempel spånplader, EPS-plader eller trinløbsplader, så er det aluminiumsplader eller aluminiumsfolie i pladerne, som spreder varmen. Hvilke komponenter eller deler trænger jeg? For gulvet trænger du så klart gulvvarmerør, og så trænger du enten nogle læggeskinner, som rørene trækkes ned i, hvis det skal støbes ned i beton. Op på et hverdaggulv, så kan du vælge at bruge EPS-plader eller trinløbsplader, alt efter formålet. Skal det ret på bjælkelag, bruger du spånplader.